Leila og Niels. Vi er fra Myrhøj Camping. Vi købte Myrhøj Camping for 7 sæsoner siden på tvangsauktion, og har været igennem en lang og spændende rejse med renovering af campingpladser og optimering. For 3 sæsoner siden overtog vi også Løgstør Camping. Lidt samme koncept, og nu er vi så nået til, at vi skal til at prøve at energioptimere lidt og sørge for, at vi har et bæredygtigt valg til vores turister. Jamen, vi synes jo, det var spændende, at destinationen kom og spurgte, om vi kunne tænke os at være med i et projekt om at omstille campingpladsen til en grønnere campingplads. Og vi kan høre, at det er det, der er efterspørgsel på fra. Der bliver mere og mere efterspørgsel på fra turisterne, så der kan vi lige så godt prøve at være med. Så har vi også brug for nogen udefra, der kunne fortælle, hvad der er klogest at gøre. Vi kan godt skifte en elpære eller sætte en varmepumpe ind, men det er ikke sikkert, det der er det smarteste at sætte. Jeg hedder Bo Emersen, og jeg har rådgivningsfirmaet Thybo & Co. Jeg har sammen med Steffen og Shalita fra ProEnergi lavet en grøn potentialeplan for Myrhøj Camping og Løgstør Camping. Vi har fået lavet den her rapport, og det virker som om, det er meget nemmere for folk at forholde sig til tingene, når man har det hele i sådan en god oversigt. Så sammen med ProEnergi, der lavede vi den her plan, vi gennemgik pladsen sammen med dem, spurgte ind til en masse ting, hvad ville de gerne, og så fik noget data fra dem for deres forbrug. Så resultatet bliver her grønne potentialeplan, som viser, hvad er investering i en række forskellige grønne tiltag, og ikke mindst, hvad er den miljømæssige gevinst ved det også. Det er blevet lidt mere konkret for os, og nogle gange, hvis man er nødt til at skabe penge ud for at høre, om der er nogen, der vil med til at finansiere det, så hvis man har planen op i hovedet, så er det nogle gange svært at overbevise dem om, at det er en god idé, men hvis du har fået det konkret ned på et stykke papir, og de kan se, det er tilbagebetalingstiden, og det her vil det betyde for eksempel flere turister, eller hvad skal man sige, så er det meget nemmere at have nogle samarbejdspartnere, der er med på projektet. Så hvis der er andre, der har lyst til at få lavet en grøn potentialeplan, så må I tage fat i Maria og Company i stationen.